Hey, vi har fået en ny challenge for Jessica igen, hvor at skal spise madkulør. Så det har Tom tænkt sig at gøre. En hel bøtte. Se selv. Det bliver bare hygge. Vi lige lave en tester for at være sikker på, at det er nogle madkulør. Lige lave den der. Godt se de der pletter der, eller fuck. Okay, vi se, at det er ikke spil med. Kan se madkulør. Ja. Det er pænt næsten. Men prøv at se, om jeg kan tage det hele. Jeg er ikke sikker. Er I klar? Hvor er det klart. Okay. Skal I se? Okay, så tror jeg, at Tom det er godt til at spise madkulør. Okay, vores crime er fuldført. 2 sekunder, han har det ikke tænkt. Okay, vores crime er fuldført. Det gik ikke. Han prøvede at drikke det, men det var stærkt så. Det var stærkt så. Prøv igen næste år. Kom med et nyt forslag til hvad vi kan lave. Prøv igen næste uge. Han prøver igen næste uge, siger han. Hey, også god dag.